Kasper er i mekanikerlærer hos Automester i Asnæs. Kasper han satte på at komme med til Skills i 2022. Kasper, hvorfor du valgte at blive mekaniker? Det har jeg valgt, fordi at, jeg synes, at biler de er fede, og det er spændende. Og jeg har altid været interesseret i altså bare biler generelt, lige meget om det er at køre stærkt, eller lave hjulspind, eller om det er skruben, eller jeg har altid skruet sammen med nogle kammerater og sådan noget. Og så synes jeg, hvis jeg skal nå noget med mit liv, så skal jeg ud og lave noget med fingrene. Altså ud og lave nogle biler, og opleve nogle ting, og lære nogle ting. Og så derfor synes jeg, det var spændende at prøve. Og så startede jeg på rundforløbet. Og så var jeg i praktik hernede, hvor jeg er nu. Der synes jeg, det gik det meget godt. Og der ville de godt have mig. Og så har jeg så lavet det lige siden. Bor du på en vej, hvor det er, du må låne mor og fars bil, så da du var 12 år, kunne ligge og ræde rundt? Nej. Det gjorde jeg ikke. Jeg kørte ikke bil, før jeg måtte, kan man sige. Men jeg har altid været kørt bare sammen med min far eller sammen med nogle venner, der var ældre. Og så sad ved siden af, jeg synes, det var spændende. Så jeg har aldrig lånt bil, kan man sige, for det måtte jeg jo ikke. Jeg var ikke gammel nok på det tidspunkt, men jeg har jo selv bil nu jo. Lige da jeg fyldte 18, der havde jeg bil. Hvordan foregår uddannelsen som mekaniker? Hvordan starter det hele? Det starter, hvis du starter på skolen, grundforløb 1 og grundforløb 2, og der kommer du ud og prøver en masse forskellige ting. Og så derfra, når du er færdig med det, så kan du starte i lærer, hvis du har fundet en læreplads. Eller så kan du starte på noget i skolepraktik. Og så kan de hjælpe dig med at finde en læreplads der. Og så går du så der. Inden så er du i lærer ude på der, hvor det er firma, du nu har fundet. Og så er du der i lang tid, og så er du lidt på skolen, og så er du lidt ude på din nærplads, og så er du lidt på skole igen i løbet af de 4,5 år af uddannelsen, du tager. Hvad laver man på skolen? På skolen, der lærer du om, man kan sige, du starter med de meget basale ting. Altså sådan noget som bremser og undervogn og styretøj og sådan noget. Og så lærer du efterhånden, som på uddannelsen nu ligesom progresserer, så bliver det mere teknisk. Og så skal du for eksempel studere noget med at læse noget om dieselindsprøjtninger og benzinindsprøjtninger og de fire takter på benzinmotor for eksempel og så videre. Og så bliver det mere teknisk efterhånden. Og meget af det får du selvfølgelig ude fra din nærplads, så ved du, men du går også lidt i dybden med på skole. Så der er både noget skolebænk, og der er også noget rent, altså komme ud og skrue nogle rigtige biler. Det er jo en stor uddannelse, fordi i dag skal I simpelthen kunne reparere alle typer biler her, ja, hos Martin. Ja. Men også de der nye, hvor det er, at det, man skal have måleinstrumenter. Ja, hybrid og sådan noget, ja, for eksempel. Ja. Jo, altså det bliver jo meget mere, man kan sige, hybridbiler og elektriske biler. Så der er jo også, men der bliver man uddannet undervejs i det nye grej, kan man sige. Og her hos os, der er alle svendene, de er uddannet inden for at må lave hybrid og kender sikkerheden og hvad der nu skal foretræde, der skal tages. Har de været på kursus for at lære det? Ja, det er noget firmaet de tilbyder, at når man bliver svend, så kan man komme ud og få sådan lidt en ekstra uddannelse. Et kursus, man så får, hvor man får en masse, og det bliver så der bliver bygget på efter hånden, som årene nu går og teknologien ændrer sig. Men det er vel også nemmere og nemmere at fatte, fordi du har hele den baggrunden for alt det, der sker, ikke? Jo. Så det nye, det er bare sådan noget, der kommer oveni. Ja, det kan man godt sige. Ja. Altså, men man kan sige, man kan jo ikke lære det hele, jo. Nej. Selvom du måske har været her i 40 år, så lærer du måske stadig noget nyt hver dag. Ja. Du skal deltage i Skills. Ja. Hvorfor? Fordi at jeg er meget engageret, og jeg prøver på skolen ligesom at og engagerer mig i tingene, og jeg er meget motiveret hernede for arbejde af. Og så synes skolen, jeg har gjort det godt, så de vil godt have mig og en anden lærling for mekanikerfaget her, at vi skal repræsentere skolen og vores læreplads til Skills. Hvad er det for en skole? Den skole, jeg går på, det er UC Nordvestsjælland. Det var der, jeg startede, og det er også der, hvor min mester synes, jeg går i skole. Så skal I dyste i to mekanikerlærer. I skal dyste mod nogle andre. Hvor skal I det hen? Først så skal vi til Hillerød. Jeg tror kun det er fra Sjælland til at starte med. Og hvis man så går videre, så kan man så dyste mod andre lærlinge fra Danmark. Så til at starte med er det bare Hillerød. Og så kan man måske komme til Høng bagefter, hvis man går videre. Hvad er Skills for noget? Jamen, Skills, det er jo hvor alle mulige håndværkere, alle mulige, altså om du er elev, kontorelev, eller om du er tømrer eller mekaniker eller VVS'er, så kommer du ud og kæmper mod andre lærlinge. Eller frisører. Ja, også
kæmper mod andre lærlinge fra Danmark, inden for dit eget fag, kan man sige. Og så for at finde den bedste lærling i Danmark. Er noget med, at du er blevet formand for lærlingenetværket? Ja. Jeg har arbejdet sammen med også Erhvervsforum til at skabe et lærlingenetværk her i Odsad. For man kan sige, at det kan lade sig gøre mange andre steder. Selvfølgelig har de nogle år på banen og sådan noget, men jeg synes, det var meget fedt at, ligesom, at skabe noget relation til andre håndværkere fra andre fag og så videre, og skabe nogle fællesskaber og sådan noget. Så det har jeg arbejdet sammen med dem om. Er det så alle fag, der mødes på krydsetværs? Ja, det er det, om du er kontorelev, eller om du er... Altså, det er alle håndværkere, der er velkommen i vores fællesskab. Hvordan forbereder man sig til at skal dyste mod nogle andre? Det er jo svært, kan man sige. Men jeg skal ud på skolen her ugen op til, sammen med min faglærer. Og så skal vi så gå igennem nogle af de ting, der har inden for det, vi skal dyste imod. Eller man kan sige, inden for det fag, vi skal... Det var diesel og emission. Det, vi skulle have vores konkurrencer om. Og så skal jeg ud på skolen og sammen med min faglærer. Og studere og ligesom genopfriske nogle ting, der er ligesom sådan er sikker på, at jeg kan det hele, kan man sige. Så du ved, hvad det er, du skal op i? Ja, jeg har lige fået at vide, jeg har fået en mail fra min skole om, at det var i diesel og emission, jeg skulle op i. Altså sådan noget som dieselbiler og udstødningsgasser og forurening osv. Så det handler om at være præcis og hurtig? Nej, det er ikke på den måde, Max. Det handler om at føle, at man må godt være hurtig, men man skal gå meget dybt med tingene. Se på, at man gør det ordentligt. Og vise, man godt kan, og man siger, at man godt gør det bedste, man nu kan. Så det er sådan set det, der helt allermest går ud på.